HelloFresh er den lette måde at lave mad på. Du vælger, hvilke opskrifter du vil lave, så sender vi alle ingredienserne, du får brug for, lige til døren. Du behøver ikke lægge madplaner, du skal handle mindre ind, og du bliver en vaskeægte køkkenhelt. Hvordan fungerer det? Det er helt enkelt. Du klikker ind på HelloFresh's hjemmeside eller downloader appen. Efter du har tilmeldt dig, kan du vælge den menu, der passer dit liv og dine smagsløg. Bagefter kan du vælge antallet af portioner, du har brug for, og et leveringstidspunkt, der passer dig. Nu skal du vælge opskrifter. Der er altid en masse forskellige på menuen at vælge imellem. Du har fuld kontrol over din egen personlige menu og over, hvornår du modtager den. Det er nemt at tilføje ekstra portioner, skifte opskrifter, ændre leveringstidspunkt eller at pause dine leveringer. Vi pakker din måltidskasse. Ingredienserne kommer dugfriske fra vores leverandører. Alt i din måltidskasse pakkes sikkert og nedkølet ned. Nu har du alt, hvad du skal bruge for at lave mad. Fordi alle ingredienserne er forudmålte, er der stort set intet madspild, og du betaler kun for det, du skal bruge. Opskriftskortene gør det hele let som en leg. Så du er færdig på ingen tid. Læg det sidste touch, og så er du klar. Uanset hvem du laver mad til, kan du være helt sikker på, at HelloFresh vil være noget for dem. Til gengæld bruger du mindre tid på madlavning og mere tid på det, du egentlig har lyst til. HelloFresh. Lav mad på den lette måde.